Nu har jeg skrevet til ham, og jeg har lige skrevet mit telefonnummer til Hov. Det er Sara. Lad mig starte med at sige, at jeg synes, du er meget, meget deform og dobbelt stødfjende nummer 1. Har du lyst til at kigge forbi? Ved du, hvad der skal komme op af jord? En amerikansk elitesoldat, der er blevet levende begravet i Vietnams jungle, men kæmper sig tilbage og massakrerer hele den lille landsby med sin maskinpistol. Sådan! Tag den, Vietkonger! Dø! Dø! Kuglerne flyver omkring ørerne på Dolph, men han kæmper sig alene. Han kæmper! Dejligt. Du giver mig det, du skrev ind på skor, ikke også? Er du tæsker? Det lyder dejligt. Det er godt nok blødt at røre ved. Jeg var meget liderlig. Ja. Ja? Der er ikke noget sødt ved et dyr, der egner sig bedst til at tørre afføring op med. Ja, helt sikkert. Jeg vil meget gerne have sex med dig. Dolph vil ikke smittes. Men der er lige nogle damer, der gerne lige vil snakke med dig her over telefonen, hvis det er i orden. Giv mig den. Ja. Du får Karen. Goddag, jeg hedder Karen Tisted. Af jord er du kommet, og tilbage i jorden skal du lige nu. Sådan.